Og hænder ikke valgt, Nicole? Nej, det er også nyt. Ej, jeg kan godt lide at sige, at jeg bare sminket. Det har også gjort. Ah, det passer heller ikke i hvert fald. Nemlig. Altså, sådan der er den på en bane. Den vil kunne gå en lille stævn i morgen. Men derfor må den stadig godt hænge mere sammen. Ja, ja, ja.